Hej. Nytåret giver anledning til status og eftertanke. Vi stopper op, kigger tilbage på året, der gik. Vi ser frem mod det nye år med håb og forventning. Som borgmester i Hørsholm Kommune kan jeg gøre begge dele med glæde, stolthed og en god portion realisme. Økonomisk har 2011 været et år med udfordringer. Vi har været igennem omfattende besparelser. Jeg kan heldigvis takke rigtig mange, både borgere og medarbejdere, for at have udvist forståelse og vilje til at få tingene til at lykkes. Og det har skabt resultater. Vi har kunnet lægge budget 2012 med vidstheden om, at Hørsholm Kommune nu har en stabil økonomi med balance mellem indtægter og udgifter. I de næste 3 skoleår sætter vi 1,8 millioner kroner af om året til at skabe inklusion på skoleområdet. Vi ønsker at skabe de bedste skoletilbud til vores børn, hvor flest mulige børn kan være i en lokal skole og være en del af fællesskabet med kammerater i nærområdet. Det er en skole, hvor vi som forældre, lærere, børn og pædagoger sammen skaber plads til forskellighed. Hørsholm er en klimakommune, og vi går foran. Det har vi vist, da vi i år åbnede Danmarks mest klimavenlige daginstitution, Solhuset. Klima og sund økonomisk sans hænger tæt sammen. Vi har lavet en plan over de bygninger, som skal gøres mere energirigtige. Både Trommen, Hørsholm Skole og kommunens materielgård har været igennem energirenoveringer, og i 2012 står Hørsholm Skøjtehal og svømmehal for tur. Det er et rigtig stort og krævende projekt. Men vi opnår en markant energiforbedring, og samtidig får alle de, som bruger skøjtehallen og svømmehallen, bedre faciliteter. Hørsholm er godt i gang med at blive en rigtig cykelby. Trafiksikkerhed og bedre forhold for cyklister er vigtigt. I 2011 har vi lavet et nyt lyskryds ved Usrød Kongevej, cykelsti ved Låge Gyde og en ny sti ved Rungsted Skole. Vi har bygget en cykeløvebane for de mindste på Stadion Allé og opsat cykelpumper 3 steder i kommunen. Målet er at få endnu flere ud at cykle. Vi laver cykeltællinger og kan tydeligt se, at vi er på rette vej. Jeg glæder mig, helt vildt faktisk, til endnu et år som borgmester i Hørsholm Kommune. Som kommune har vi mange og vigtige pejlemærker, som sætter en retning for en stabil og fornuftig udvikling. Det skaber handlerum, så vi kan træffe de bedste valg. Jeg ønsker alle i Hørsholm Kommune et rigtig godt nytår.